TikTok vælger for dig, hvad du ser. Det føles som magi, men det er software. Et program med regler, ikke bare tilfældigt. Dine valg former rejsen, og det sker dagligt. En algoritme, det er kode, der styrer. Den gætter, hvad du vil ud fra det, du dyrker. Den følger dine fingre, om du liker og kommenterer. Om du ser videoen færdig eller hurtigt ignorerer. Giver du kattevideoer meget opmærksomhed, så får du flere katte på din næste skærmbeslutning. Jo mere du ser, jo mere bliver du kendt. Så din for you-side føles som dit eget eventyr tændt. Algoritmen vælger, hvad du skal opdage. Med nye videoer kan let blive borte i mængden af snakket. Ofte får populære videoer mere plads, så de små kan drukne, og det er lidt skævt sat. En stor misforståelse, du ser kun dem du følger. Men algoritmen viser dig flest du aldrig selv opsøger. For you-siden, det er algoritmens scene. Her matcher den indhold med dig på egen gren. Den ser på din enhed, dit sprog og dit sted. Gør anbefalinger smartere, præcis som du led. Alt for at gøre din oplevelse rar. Du får videoer, der føles som om de bare venter klar. Men pas på filterboblen, hvor du kun ser det samme. Det du plejer at like bliver din egen ram. Så næste gang du swiper, husk hvem der vælger. Et computerprogram, der følger hvad du melder. TikToks algoritme, ikke kun held. Den former din verden på et skjult lille felt.